I 1989 begyndte en skræmmende historie at sprede sig over hele verden. Historien påstod, at russiske forskere havde boret så dybt ned i jorden, at de ved et uheld havde åbnet en vej til helvede. Og endnu mere chokerende skulle de angiveligt have optaget skrigene fra de fortabte sjæle. Very hesitant to send you this, as the sound bothers me to listen to. I'd suggest that if you do play it on the program, warn listeners in advance so they may have the option of turning the radio off for 30 seconds while it plays. It has always haunted me. To those who discounted the Siberia sounds from Hell's Story, it is true, and I, for one, wish it wasn't. Rick, listening from Chicago. And so I submit now the cleaned, a better copy to you, and I warn you, what you're about to hear is very disturbing indeed. Men er historien sand, eller er det blot en af verdens mest berømte internetmyter? I dag der undersøger vi mysteriet om verdens dybeste hul i USA, eller i Rusland. I 1970'erne begyndte Sovjetunionen et projekt, som ingen nogensinde havde forsøgt før. På en Kola-halvø i det nordvestlige Rusland begyndte forskere at bore ret dybt ned i jorden, som ingen rigtig har forsøgt før. Og projektet blev kendt som Kola Super Deep Borehole. Og målet var faktisk ikke at finde olie eller naturgas eller noget af den stil. Forskerne ønskede simpelthen at forstå, hvad der egentlig gemmer sig ret mega dybt ned i jordens overflade. Og så efter 20 års boring nåede de en dybde på 12.262 meter. Og det svarer til at Mount Everest kan være ned i den. Og Mount Everest har sådan en højde på 9 kilometer-agtigt noget, så det her det svar på. Den her hul, den har omkring 12 kilometer dybde ned i sig, så den kan godt rumme noget. Så. Men med tiden så begyndte jeg også at bygge nogle rygter sammen, sådan hister her. Og ifølge historien støtte forskerne på noget helt uventet. Da de sænkede en speciel mikrofon ned i borehullet, skulle de have hørt skrig. Tusindvis af skrig. Nogle påstod endda, at forskerne målte temperaturer helt op på 1000 grader Celsius. Og historien blev hurtigt kendt som vejen til helvede. Den mest berømte del af den her historie er selvfølgelig lydoptagelsen. Ifølge myten skulle dette lydoptagelse faktisk være den samme, som man fandt dybt nede under jorden. Så her. Og for mange mennesker, der ligesom havde lyttet til den her optagelse, de var selvfølgelig overbevist om, at det her, det var ægte. Men desværre, alt det her mystisk ved den her historie, er selvfølgelig, der er ikke nogen konkret bevis på, at forskerne ligesom har optaget de her lyde. Historien dukkede faktisk egentlig først op i en religiøs medie i slutningen af 1980'erne, og blev senere spredt på radio, tv og sidenhen internettet. Og eksperter mener i dag, at lydoptagelsen sandsynligvis er falsk og sammensættes af forskellige lydeffekter. Ingen af de forskere, der har arbejdet på Kola-projektet, har nogensinde bekræftet historien. Så hvis forskerne ikke fandt helvede, hvorfor stoppede de så? Jo, det er faktisk en ret simpelt svar på det. Og en naturlig forklaring.
Fordi jo dybere de borede ned, jo varmere blev det faktisk. Og der opstod så en situation, hvor ved at omkring 12 km dybde, målte forskerne temperaturer på omkring 180 grader Celsius. Hvor klipperne blev så varme og bløde, at boreudstyret ikke længere kunne fungere. Og samtidig kollapsede Sovjetunionen, og projektet mistede deres finansiering. Og i 1990'erne blev arbejdet derfor endelig stoppet. Så åbnede Rusland virkelig vejen til helvede? Sandsynligvis ikke. Men historien om Kola-borehullet viser, hvor fascinerende vi mennesker er af det ukendte. Og måske er det netop derfor, at denne myte stadig lever videre den dag i dag. Så hvad tænker I? Var lyden ægte, eller er det hele bare en myte? Skriv jeres mening i kommentarfeltet, og hvis du kunne lide den her video, så husk lige at abonnere på min kanal for flere mystiske og uforklarlige historier. Tak for denne gang.